Hvor springer du bare i? Ja. Jamen, han har jo våddragt på. Det kan være, at han skal have den testet. Hvad hjælper det på? Nej, jeg tror, at det er Svendborg. Hun var altid her. Det kunne simpelthen ikke gøre. Han har lavet det sidste nummer af kanoen til hvad er der inde på de første sider, hvor der ligger 4 kajakker ud på. Nu lagde I forhåbentlig mærke til undervejs også, hvor højt vandstanden har været i åen under oversvømmelsen. Den har været 2 meter over, det den er nu. Så de laver en grønlandskajak, så de laver en større, det stiller op en par år. Ja. Jeg så den for 2 år siden på Tåsland. Det var det eneste. Og så har jeg så læst lidt op. Skal du have sat dine pedaler, Kim? Sidste sommer. Okay. Men på den anden side, på det tidspunkt... Så nu begynder han at smire røv ud af. Ja, det må jeg lige en gang i vejen. Har du fået sat dine pedaler? Ja, den er investeret. Den første gang, jeg så godt få foretrænger fra mig. Ja, det er jo ligesom bil. Det går bare ondt. Jeg tror også, der er langsomt. Der skal ikke først. De andre, de kommer bare susende forbi os. Nej, jeg ventede ellers længe på jer, men jeg tænkte, hvad satan lige? Ja, det kunne godt være, at I var kommet i klemme eller et eller andet. Jeg var inde og se sådan ringen der, sådan, det er jo botaniktur. Jo. Vi skal jo se på anemonerne. Ja, hvad det ikke kunne være. Bare vækst i på, kender sig. Men jeg har engang plukket. Det var blommer fra en havfjord. Nej, det var meget højvandet. Det var på den første tur til ende. Tag det nu god, Tim. Jeg filmer Kim, hvis du skulle ryge i. Så kan jeg tage den med på arbejde. Der arbejder I sammen. Det løser Det gør vi faktisk. Når han er der. Når han er der. Jamen, nu er jeg jo så 14 dages ferie, så. Nå da. Du skal spreddækket op. Så skal du ikke læne for meget ud, fordi så må jeg tage ikke holde. Ja, det tror jeg godt, I kan. Ja. Så tror jeg, at måske det er lige før det kan løses. Den er det venteprøve, det.